Hvad så, mennesker? I dag er det søndag den 13. og vi skal ud og løbe nu. Jeg har mit long run på 15 km, og Silje hun cykler med. Hvad er målet for dig? 10 km. Okay, ikke 15? Så når du når 10 km, så ved jeg med. Nej, det kommer ikke til at være sådan. Er du klar? Så sætter vi i gang. Så er vi i gang. Det var kilometer 1. Hvordan har vi den til videre? Varmt. Ja, det er vildt varmt. Det er virkelig. Der står det kun vil være 20 grader, men det føles som sådan noget 30. Det er vildt. Så nu løber vi videre. Det var både anden og tredje kilometer færdig. Så den her omgang er snart færdig. Så mangler vi kun 2 mere. Hvordan har vi den til videre, Silje? Godt og varmt og hårdt. Så lidt af det hele. Lidt af det hele. Ja. Jeg skal nok klare det. Jeg synes, det er lidt skørt, fordi min puls, den er 162. Nu ved jeg ikke, om I kan se det. Men min puls er 162. Og jeg har egentlig ikke været syg på det seneste. Jeg har haft det meget godt, sovet godt. Og jeg føler mig heller ikke sådan helt træt. Eller brugt. Eller som om, at jeg putter utrolig meget kraft ind i det her. Det er bare sådan en stille og rolig hyggelig tur med min søster. Og så er min puls så høj. Det kan måske være, fordi jeg snakker så meget, men ja. Nu løber vi lige om lidt forbi et sted, som jeg rigtig godt kan lide at løbe forbi. Bare for at vise, at det kan fandme godt være, at jeg har ligget her mange gange. Men jeg er kommet ud hver evig eneste gang. Ja, hver eneste gang er jeg kommet ud i live. Så det er sådan et dejligt sted. I øvrigt, det der derovre, det er psykiatrien. Jeg tror, jeg kan ikke huske det, men jeg tror, det er 3 gange, hvor jeg egentlig har burde have endt der, men hvor de simpelthen ikke havde plads til mig. Det er til at lukke op og skide i. Men vi klarer den stadig. Nu er vi her. Nu kæmper vi for andre, der enten ikke ender derinde, fordi der ikke er plads, eller bare ikke ender derinde. Og det gør mig så glad, at jeg kan hjælpe andre med at få det, som jeg ikke kunne få. Det giver den samme form for følelse af succes, at give andre den hjælp, som jeg ikke kunne få. Så det er pisse fedt, I følger med. Tusind tak for det. Vi har nu nået. Hvad har vi nået? 5 kilometer. Nu er der kun 10 tilbage. Er vi klar på de sidste 10? Ja. Goodie. Den her video, det kommer til at blive en ugenlig video, jeg uploader mandag. Ugen efter jeg har lavet den. Fordi det kommer til at handle om, hvordan det er gået i den pågældende uge. Sådan så I får en ugenlig opdatering på, hvad jeg har lavet, hvad jeg har fokuseret på. Også mere for at gøre mig selv lidt mere træningsdygtig, træningsparat og motiveret til at træne. Så er vi over halvvejs. Vi har løbet en time, og vi er 8,5 km inde. Vi mangler kun 6,5, så nu løber vi ud til atletikbanen ved Slagelse. Og så videre og hjem. Og så får I en opdatering for, hvordan ugen har gået. Hvordan har vi det, Silje? Hvordan har vi det? Godt. Hårdt. Ja, nu har jeg også set tempoet lidt for højt op. Men vi fortsætter. Kæft, hvor jeg er træt af rød og grøn og gul og... Ej, det findes ikke, men rød og grøn, mand. Der er seriøst ikke noget, der går i vores retning i forhold til lys. De er altid røde, når vi skal over, ikke også, Silje? Ja. Helt forfærdeligt. Her, lige her, der havde jeg i sidste uge taget en crown, og jeg havde arbejdet røven ud af bukserne for at tage den crown, ikke? Og jeg kan ikke engang huske, hvem det var. Men ham, der havde crownen før mig, det var også ham, der havde lavet segmentet. Så snart jeg tog hans crown, hvad gjorde han så? Han slettede hele segmentet. Jeg er så sur. Det gør man ikke. Det er ikke fair. Nå.
Nu er vi snart ude ved atletikbanen. Så er det et par runder der, og så skal vi videre. Det skal nok blive godt. Så er vi næsten færdige. Vi har løbet 9,5 nu. Og hvad Silje ikke ved, det er, at nu har hun ikke nogen mulighed for at vende om og bare komme hjem. Nu skal hun være med på alle 15. Så det fandt hun ud af nu. Der var en, der valgte, at vi skulle have en lille pause nu. Ja, fordi det styrer dernede udenfor. Ja. Glad for i det mindste, at der er et halvtag. Ja. Og på min skole er der ikke noget. Vi er ikke det eneste, der har fået den idé, så det skal meget godt. Ja, vi tager ikke afsted endnu. Vi skal lige vente lidt. Vi venter lige 5 minutter, kan jeg godt mærke. Jeg har barberet mig her i dag, og når man sveder, så udløser man en hel masse salt. Tror jeg i hvert fald. Pointen med det er, at de små huller, jeg så har lavet rundt omkring i ansigtet, når man jo bevæger sig, dem kommer der salt i, og det sviger af helvede til. Så nu stopper det med at regne. Vi mangler kun 3,5 km, og så er vi hjemme. Så går vi hjem. Kameraet er okay. Nu fik vi løbet 15,2 km på cirka 1,5 time, så det var fint nok. Det var bare en stille og rolig en, hvor vi havde Silje med. Det var super lækkert. Nu er det i bad, og så kommer vi til week review. Så kom vi hjem, fik noget mad indenbords, og nu er jeg klar til at lave en opdatering, inden jeg skal i seng. For jeg skal op klokken 34 i morgen, så jeg kan komme på arbejde. Så ugen starter rigtig godt ud. Jeg har en cykeltur den 8. juli. Der sætter jeg en PR på 10k i udendørs cykling på lige under 30 km i timen i snit. Så har jeg en 8 km easy run, som jeg løber ud i skoven. Den var rigtig rar, og jeg løb uden musik, uden noget som helst, bare var i mig selv, og det gjorde rigtig meget godt for mig, og gjorde noget godt for mentale. Derefter havde jeg en halv times vægttræning, men det var også super rart, lige hvad jeg havde brug for. Og så har jeg selvfølgelig cyklet til og fra arbejde hver eneste dag. Det er 8 km i alt. Den 10. juli, der havde jeg en løbetur. Jeg tror det hed Tempo 4x4's. 1K repeats, så 1 km, et tempo, 90 sekunder gå, gør det igen, gør det 4 gange, og så selvfølgelig restitutionsløb efter. Så var det selvfølgelig også lige i går lørdag, der var jeg ude at svømme i havet, svømmede cirka 500 meter, men jeg blev fanget i noget, jeg tror, at det der skulle være et revlingehul, der er ved at udvikle sig. For jeg blev lige pludselig bare hævet langt ud og var over 150 meter fra land. Så der måtte jeg hurtigt lige svømme til siden og så svømme ind og så sige, ej far, det er sgu for farligt til at svømme, så nu stopper jeg, og så kører vi hjem. Så kommer vi til i dag. I dag der cyklede jeg en cirka 13 km tur. Bare lige hyggeligt, lige hurtigt for at vende benene til at komme direkte af cyklen, og så komme over og løbe noget længere. Og så løb jeg en 5 km easy run i tiden 1 time og 48, og det er jo super langsomt, men igen, det skulle være easy. Så jeg havde også søster Silje med, som cyklede ved siden af, og vi hyggede os, vi fik snakket. Alt er godt. På det personlige niveau, så har jeg det også virkelig, virkelig godt i den her uge. Jeg er begyndt at snakke med nogle flere mennesker. Selvom jeg har fået rigtig meget hate på TikTok over den seneste uge. Specielt for mine digte, som jeg tog meget, meget personligt faktisk. Så synes jeg, skulle jeg klare det godt. Jeg har arbejdet fra klokken 6 til 14 hver eneste dag i ugen. Udover det, så har jeg kontaktet forskellige nyhedsbureauer. Et af dem, der har taget imod min forespørgsel, det er Sjællandske, så I kan snart forvente at se en artikel om mig i Sjællandske. Jeg ved ikke, om jeg må sige det endnu, men nu er der så få, der ser min YouTube, at det er sgu ligegyldigt, vil jeg tro. Udover det, så har jeg også kontaktet en hel masse sponsorer, fordi at jeg har ikke nogen sponsorer, jeg har kun samarbejdspartnere og collabs, hvor jeg så har fået deres produkter og så laver nogle videoer indimellem om dem, eller med dem.
Sådan helt personligt, så synes jeg virkelig, det er gået godt. I sidste uge, der havde jeg en viral video, og det boostede virkelig min indsamling. Og jeg tror, vi er sygt tæt på at have indsamlet de 6.000 kroner. Vi har indsamlet 5.880 kroner, og der er altså 765 dage tilbage. Så det er fuldstændig sindssygt, og hvis vi fortsætter i det her tempo, jamen så har vi donationer for langt over 100.000, inden jeg laver min Ironman. Både på personligt niveau, så synes jeg også, at jeg har udviklet mig meget den her uge. Jeg ved godt, at man normalt ikke bare kan udvikle sig over en uge, men alligevel så føler jeg på personligt niveau, at jeg har virkelig udviklet mig. Selvom vi manglede noget løb, en løbstation, en lille smule cykling, nok også nok noget mere intenst cykling for musklerne, og så en hel del svøm, så synes jeg virkelig, det har været en god uge. Og jeg glæder mig virkelig til at gå næste uge i møde og se, hvad den bringer.